mange eller andet sted. For jeg bliver skudt på. Er det derovre? Nej, altså. Hvad har du? Ja, jeg har lige smidt AK'en. Ja. Det må det have været. Døren er også åbent derovre. Er det helt deroppe? Oh, shit. Nej, det er ikke ramme. Jeg har ikke nogen scopes, det er godt. Gang 6. Den er lidt der kommet. Nå, så der er ikke 8 og 4 med. Nå, okay, når det er også det. Hvorfor er jeg landet deroppe? Lukker det godt. Fordi Pachinki er det eneste fucking sted, I tog naboer. Nej, det er fordi Pachinki er det eneste, I vil lande i, man. Det er fucking kedeligt kun at lande der. Sjovt at gå ud og se verden. Nå, skal vi skride, eller hvad vi... Men der er lootet, der er kedeligt. Hvad er det til Pachinki? Jeg har heller ikke plads til mere. Jeg vil gerne have en skub. Og der er 6 her. Tror jeg. Jeg har ikke nogen våben til. Er I landet i Stalber så? Hvis du skulle spørge for nogen. Ja, lidt lort. Din mor en lortstrøm. Ej, det er det andet bedste sted der. Pachinki nummer 1, og så er der alle andre. Jeg havde der kom alle de der prints rundt omkring på bygningen. Ja. Vi kan bare work. Jeg er ligeglad. Ja, fint nok. Og de skulle vel også have praktikanterne til at lave et eller andet. Det er pisseirriterende at se din stream. Fordi jeg hører jeg først i virkeligheden, og så hører jeg inde i. Men jeg gider heller ikke se det uden lyd. Det er mig. Og man kan ikke høre dig, så man snakker bare med sig selv. Har du ikke hentet bilen? Hvem henter bil? Jeg kan godt hente, jeg troede, det var et andet sted. Vi kan bare køre dem sammen. Laura fra Laura, mand. Lad være.
Jeg lige bruge min 6 løber her. Oh shit. Oh my fucking god, man. Var høstet falsk. Blev høstet. Ja, der kom 2 udefra og høstede os på trappen. Ja, der var 2 ovenpå og 2 udenfor. De var i hver deres hus. Hvad siger du? Fuck dig. 1 og 80 sekunder.
Ja, jeg skal have en vært. For en Rudolf. Hvad siger du? Ja. Ja, Det det gør var det, jeg egentlig var ikke så om over. mandag mere. Det har været der i så lang tid. De resetter ikke om mandagen mere. Det er det så ikke. Ej, det er lige så det, der var opdatering. Mm. Det går nu, siden jeg startede med at spille igen. Du startede, så kunne du heller ikke vide det. Hola. Hola, ¿cómo estás? Hvad for noget? Hvad? Nå. Ja. Jeg tror aldrig, jeg har set en Batman-film færdig. Was war's? Jeg hørte, de alle sammen er lige dårlige. At der til dags dato ikke er lavet en god Arnold-film. Nej, en god Batman-film. Hvad? Ja, der er ikke. Jeg har lavet mange. Ah, Han bliver aldrig lige så god som Sylvester Stallone. Her i huset, der er vi Sly-fans. Og det er det er jeg også. Rainbow er en bedre film end Terminator. Er der stadig friendly fire på det her spil? Oh fuck, lad den lige foran mig. Oh. Det er, hvor der er markeret med grønt og landet ind. Sådan, Hvor du markeret med grønt henne? Er det tæt på det gule mærke? Fuck off. Ja.
Frank, du kommer og hjælper. Jeg er på vej. Skal bare lige... Jeg er på vej. Hvor er skuret? For loot. Ja, men han løb væk. Jeg ved ikke. Det er hus sikkert. Au! Au! Jeg har brug for hjælp. Ja, jeg tager den sådan rundt. Kan du ikke lige lukke røven? Han er oppe i langt bort i stedet, mand. Jeg kunne ikke komme længere på. Der var en eller anden lige foran mig, så jeg var nødt til at gemme her. Han løber omkring de der grønne hus. Der er en af dem, men der er i hvert fald en mere et eller andet sted. Frank, der er en af de der hus, hvor du er på vej hen til nu. I det første her? Nej, det er nu. Ja, det vil jeg godt. Der er åben dør. Men der er ikke nogen her nu? Nej, men det andet er der. Ja, jeg kan godt høre ham. Kravle rundt. Nederen eller ovenpå? Jeg så om sidste ovenpå. Ja, det er sikkert. Der er også nogen i det blå. Det er der, jeg er markeret. Løb. Nedenunder. Det løber lige. De er jo ikke på samme time. Ja, der løber rundt ned. Han er lige løbet ind i huset. Hvor er det henne? I huset ved siden af mig. Nej. Det er bare den vej, det blå. Åh, jeg fik killet. Nice. Der er flere. Er det ikke? What the fuck?
Der var en til det skød, var der ikke? Late to the party. Du hører en lige ved siden af mig. Nå, det er grønt. Oh my god. Jo. Det var... Har jeg mere drop til dig? Yes, please. Jeg skal hjælpe mig om den ene. Så er det ikke så fedt. Ham her er sgu da masser af bandage. Og det bliver sådan en tvistræk. Mere end det der brok der. Det var fandme ikke at høre før. Har I mange 5-6? Jeg har kun 25 at skyde med. Ikke, ellers skal det jo bare køre ud og hente nu. Der er en bil her. Bella! Bella! Du er ikke nogen væske. Nej, det ved jeg godt. Der var ligesom ikke nogen, der ville hjælpe mig, vel? Der er heller ikke nogen væs. Fuck. Så lidt døgge. Hvor ved du, hvad skal med? Jeg har ikke fundet noget med Sword Rifles. Jeg har UPDP. Ja, der er den 16. Hvor så er der flot. Jeg vil have UPDP. Umpen er blevet the shit. DP'en skal bare skyde nogle biler i stykker med. Er der nogen, der har været i kirken? Ja. Jeg har været der. Så det er sindssygt meget nu. Ryzen. Og solen kommer nu. Jeg skal. Tror du havde en, har du? Ja, for det. I køretøj? Jeg har en boogie her, så. Men du har taget. Ja, den er virkelig. Den har jeg taget. Du har ikke taget min boogie, vel? Jeg troede, det var. Nej, du har
lang tid. Jeg er så bange for at køre udenfor mig. Jeg har rimelig mange 5'er skud, hvis nogen mangler. Hold lige den der... Ja, okay. Er vi på vej, eller hvad? Ja. Ja, det... Skal vi bare komme ind af? Hvad jeg går meget godt. Oh my god, er der ikke en der? Hvor er det på? Han står bare stille. What the fuck? Shit, at vi ikke har set ham med lige til det hus. What the fuck? Så random. Jeg fortrød lidt, jeg sagde det, jeg var bange for den der skide. Ja. Det var ikke sådan. Jeg ved ikke, om jeg fik mig køre. Det har fandme aldrig gjort. Ser du lidt, Mark? Det er omvendt tyk. Bare skabet mig. Så tog man granat i hånden. Det var så dumt, man. Og jeg følte bare det, som om det gik sådan rimelig lang tid. Nej, det går 1 sekund eller sådan noget. Jeg føler både, at jeg kommer til at sidde og tænke sådan... Kan jeg slet ikke granaten? Ja. Ja. Skal vi se nogle biler eller noget? Får ikke der nogen. Så vi kunne høre nogen løbe rundt. Så der er sgu åbne dør, der er åbne dør. Ja, alle mulige. Skal jeg køre buggy ind? Eller? Eller skal jeg lade den holde der? Ja. Det er sådan en ven, din bror er. Jeg tager ikke bare at knække den sove på sofaen. Hvad? Ja. Hvad siger du? Ja, jeg har fundet en Han havde en buggy, havde han ikke? Ja, han havde sgu da en buggy. Hvor Ja. nakker du lige min Kro. cyklen? Okay, godt. Ja, der var vel noget syg i noget, jeg kørte ind i. Jeg kommer flyvende. Noget synligt. Nu må jeg lige holde mig covered, når jeg kommer hen til. Ej, det kan være, de gør det, når de hører mig. Hvor god skub så er du? Åh, vi ser nogen. Vi ser nogen. 350. Nede ved stenen. Der er en ved 350.
Der er også en heroppe. 325. Oppe i skoven på bakken. Nej, jeg kan ikke se ham nu. Jeg så ham lige før. Han er om bag den her bakke der. Kom og skyde mig der. My god, igen. Det er oppe for skoven, tror jeg. Det er oppe for skoven, var det ikke? Og vi er lige præcis inde. Har du en booster? Jeg tror ikke huset. Der løber en her. 150. Han lige løbet ind bag det der træ, og når jeg kommer op til bunkeren nu. De kører ned. Hvor er det henne? 150. Alle sammen? Jo, jeg tror også, der er en af de bedre. Jeg fik 2 kills. Der er nogen, der har punkteret vores bil. Og jeg så kun 2. Nej, han er der stadig. Jeg tror kun, han er nokket. Jeg har lige set en bøsser. Hvor ser du? Han kravler om bag bilen. Han er bag bilen. Ja, jeg killede. Jeg fik ham. Jeg var langt. Jeg kører på looten. Jeg har droppet crate cirka 40. Har det været længe? Drenge. Revenge me. Jeg sidder fast. Tager du en god buggy? Ja. Så hvis jeg dør, I på røven. Så I er nødt til at holde mig covered. Og på bakken eller hvad? Oh shit. Nej, en kar. Holy shit, han så mig ikke, mand. Lol. Ja, han kørte lige forbi mig. Au. Ramte. Jeg så fast! Nej, jeg lukkede. Oh my god. Der er en heroppe på stenen. Han er bag mig. Den er sten ved siden af træet. Er han død? Så. Hvem hætter buggy? Det er godt, vi har den her, som er kommenteret på et dæk. Fuck, den kan jeg sgu da ikke bruge. Kommer her, gør det ikke?
lige bare en rundt om. Fik jeg noget selv 3 ham der? Jeg havde ikke noget HP. Fair enough. Ah. Hvad? Ah. Ej, Classic Cola er det bedste. Jo, jeg kan godt eller jo, men det fandt vi så ud af, at det var med Classic Cola og Cola Zero. Nej, der var ikke nogen forskel på Pepsi og Classic Cola. Du er heller ikke med. Hvad siger du? Jo, Cola det tror jeg Zero lige klar. smager bedre. Cola Zero Lige klamme. Præcis, de smager det samme. Altså om det er myld. Det er stort set det siger, samme. at Cola Zero smager bedre her. Ja, selvfølgelig. Det er simpelthen smag forskel på urin og Cola Zero. Ja. Jeez. Predator havde været en bedre film med Sylvester Stallone. Jeg synes, at Arnold han ødelagde filmen. Hej alle sammen og rigtig hjertelig velkommen til den her video, som jeg så igen var nødt til at starte forfra, fordi at der kom en scooterbande, og så kom der en helt pedal ting, og ja, jeg nåede selvfølgelig ikke at få det med, men jeg skal i hvert fald lige ned i Brugsen og lige få pandet noget flaskeværk, og i morgen der skal jeg simpelthen hjem til min veninde, og det er simpelthen dejligt, fordi at Ja, er I klar på? Ja, hvad er det? Hotdog med bacon? Game meter. Jeg forstår det ikke. Det passer nok meget godt. Jeg havde skudt det til højre, men okay. Ja.
Endelig, mand. Så fucking langsom, mand. Så. Hvad siger du? Hvad? Hvad siger du? Hallo? Nej. Der er nogen fra ikke lige. Jo. Mor. Jeg har readyet. Det er kun Shadow, vi mangler, mand. Fuck, mand. Og nu kæft. Det er altid Shadow, mand. Man kan bare ikke tage et spil, mand. Uden at man skal sidde og vente i 20 minutter, mand. Damn. Nej, det er sidste gang, jeg gider vente så længe, det er helt sikkert. Ja, du fik så meget fritid. Oh my god! Oh my god! Jeg har så ondt i min hals, mand. Hvorfor er vi ikke røget ind i gamet? Og så bare Cancel. starte match. Ready nu? Kom nu! Sidste mand er en abe. Nej, bare ready. Kick ham. I will rape your mother, man. But, jeg boller din mor at lade være med at betale, altså.
Mor er sur. Det er irriterende, mand. It's something sad. Yes, tonight. Tonight. Okay, det er højt. Skid bop, bop, bop. Hvor fucking på Shingi is it? I'll just stay in your arms tonight. Nej. Det er det sgu ikke. Det var fucking catchy. Shield. Kom nu lige med våben. Gun! Det vinder sig i chicken. Så aldrig fejl. Ej. Ej. Det var uden en våben til det spil. Der er en mere, der er kommet ind. Måler du? Hvad så? Nå, han er stadig ovenpå. Hvad er tid? Aha. Shit. Heller ikke mennesket, der er stoppet sig. Død. Det var en instant. Han er ikke. Hyldemors. Det var sådan. Skal jeg lige have en måler på sig? Der er bare intet nu der. Oh shit, der er en her for længere ned ad vejen. Han løber ind i det der blå hus næsten ved siden der faktisk. Ja. Nej.
Han er inde i det nabohus. Det var sidst så det, vi var på. Så han også dig? Ja. Og I så ham. Han var inde i det der rum. Vi er Han blå. kommer der nu. Ah, fuck. Jeg blændede mig selv. Han står inde i det blå hus stadig. Ellers så skift fra det. Med døren. Okay. Ja. Jeg har skadet ham 2 gange med AK. Tror jeg. Det var ikke mig. Jeg kan Jeg nok en. Jeg nok om mine hus. Jeg dræbte mine hus. Jeg kastede den ikke. Det var mig, der kastede den. Her er nogle løb. Lige for siden af min bygning. Lige for siden af min bygning, der er... Der er nede i under min bygning. Hvad så? Han havde Astro i det. Folk laver han. Han havde en adrenalin, synes. Nå, klart. Er der flere? Hvor fanden siger I flere? Er ham her? What the fuck? Jeg troede, du var en af jer. Ja, han er oppe. Ja. Oh my god, jeg troede, du var en af jer, mand. Oh my god. Det er mig, det er mig. Det var en smoke. Det er løgn. Jeg er med. Jeg er lige bag. Oh my god. Det er ikke sikkert. Fuck! Nice. Jeg har ude i lånehus. Ja, okay. Sorry. det er plus... Frank, hvor er du? Det er din skyld, det hele. Jeg var ude i lånehuset. I havde jo lige dræbt den, så noget... så for at dø. Så tænkte jeg... Jamen, der var jeg ude i lånehuset. Jeg var lige kommet ud, så døde han. Ooh, we got some exciting information for you all. The graphics card market is going to get a heck of a lot more exciting in the coming months than it's been in a good while. NVIDIA's next gen 1100 series, or whatever they end up calling them cards, will most likely make an appearance at Computex early next month. As far as probably the announcement, I'm speculating, and we're looking forward to seeing what AMD's Navi architecture has up its sleeve come next year. But while all of those cards will offer major performance upgrades over current gen tech, and we do mean major if recent leaked GTX 1180 specs are to be believed, Taiwanese manufacturer TSMC has recently announced something that might be able to push next-gen cards a whole lot further. So the new tech is called wafer on wafer, or WOW for short, and it's all
about sandwiches. Unlike the edible kind though, with bread and whatever you want to put in the middle, definitely not mustard. Mustard is the worst invention known to culinary history. These sandwiches, the ones of, you know, silicon wafers, are stacked on top of each other and they're connected by some stuff. Delicious. So that's probably a terrible way of explaining it, so let's try that again. Essentially, TSMC's WoW, or World of Warcraft, is a 3D stacking technology similar to that seen in modern SSDs like Samsung's 3D NAND flash devices. It's similar in that silicon chips are stacked vertically rather than peppered across board, so like you have, it's like this instead of like this. You get what I'm trying to say. So according to Cadence, which jointly announced the tech with TSMC, each wafer is aligned to be a mirror image of the other, and then after they're mirrored, they are joined bonding layer to bonding layer. In order for this configuration to work, there are two confusing and silly sounding techniques that come into play. The first is through silicon via, TSV, and it basically refers to one of the chips being pierced with in and out connections. The second is flip chip technology, which is exactly what it sounds like. The chip with the TSVs is flipped in order to connect with the other. And while the focus here is on connecting two chips to each other in a way that they can work together almost seamlessly, Cadence explains that it's possible to stack even more chips on top of each other using these methods. There's a lot to take in there, and that's still an extremely simplified explanation. Fortunately, all we really need to know is that using the technology, chips other than memory could be stacked vertically on top. Don't call Lad med at again. komme. Må man lade være med at komme? Ja. Er der bajer? Er der damer? Er der bajer, kokain og drinks? Det gider jeg slet Men ikke. sounds Kommer din mor ikke? Hey. Jeg kan da sgu da godt være, jeg kommer alligevel. I mere end en forstand. Kasper, vi Så kender ikke nogen. Altså, jeg vil sige så, vi kender ikke hinanden godt nok, så jeg har lyst til at komme med. Det er upassende. Skal hun have den? Men ikke have biler. Don't call this number again. Oh my god. Jeg skal lige styre på den her. Skal jeg ud på... Det kunne godt ligne. Det er næsten umuligt at svømme. Oh my god. Ah! Yay. Bæksen. Imagine all the people.
Oh my god. Oh my god. Oh my god. Oh my god. Dø. Top of each other. Doing so would drastically reduce the real estate needed for the chips and should result in much faster communication between the wafers. And while TSMC hasn't really touched on the application of the technology for GPUs, they are currently producing cards for NVIDIA and AMD, so you know there's that. We wouldn't be too shocked if somewhere in the future cards equipped with 2 stacked GPUs started hitting the market, offering double the performance of similar cards with just 1 GPU on there. But as is often the case with newer tech, this one doesn't come without its share of concerns. One of these centers around yields. Yields meaning how many can you produce and still make it profitable to make, which is one of the reasons why we don't have 10 nanometer from Intel, is because they're not hitting the yields that they need to. They're throwing out way more than they can afford to if they actually want to sell profitable mainstream consumer chips. So because the WoW process relies on 2 chips working together as one, if one chip turns out to be bad, both have to be thrown out. So you basically over double your chances of having a failure rate. It's basically going like RAID 0. If one of your things dies, everything's gone. So Cadence, that company that released the information with TSMC, they explained that for the tech to be viable, quote, yields need to be high enough to make the savings from working at the wafer level cover the fact that some good die are going to be sacrificed, because if you have a good die on top and a bad die on the bottom, you have a broken relationship and everything's gone. And because yields are higher on more mature processes like 10 or 16 nanometer, we probably won't see it being implemented with newer GPUs right away, especially because Navi is supposed to be 7 nanometer and Vega Refresh is also 7 nanometer. So those are processes that are just starting to hit the market, and that's one of the reasons why we're not getting a 7 nanometer refresh in Vega. Så er det bare spawn, når du gerne vil have. Oh fuck, der kommer igen. Imagine all the people. Don't. Get to the consumer desktop is because they're using it as a testing phase to get everything right for Navi. So this is like multiple layers of technology testing that they don't want to squish together, because
yeah, you would just screw everything up. So instead, we're more likely to see the tech being used for something like a Pascal refresh or Polaris refresh plus, or, you know, 7 nanometer down the line, like version 2. Another important issue to take into account is cooling. Just one high-performance GPU is a difficult thing to keep running cool, so two stuck right on top of each other could be a freaking nightmare. Of course, there are lower powered chips that run much cooler than, say, you know, a 1080 Ti or an RX Vega high-end card, and those would pose less of a challenge. But still, cooling will likely be a major concern if this technology does start appearing in graphics cards, at least at first. And this is a sentiment shared by the good old gamer in his video on the topic, where he goes into slightly more detail about the possible cooling issues inherent to the WoW tech. And while it's unlikely we'll see graphics cards with WoW tech anytime soon, it's a really exciting prospect. It's basically Crossfire or SLI, only not ridiculously stupid, crappy, or buggy. If the technology was in a usable and perfect state right now and cooling wasn't an issue, 4K 60 FPS at max settings would probably wouldn't be as hard to hit. Just imagining a car with two 1080 Ti chips working together makes me feel warm and cozy. It's nice. But let's also not confuse the fact that this die stacking technology is not the same thing that AMD has reportedly been working on with their side by side. So the way that they would do that would be actually horizontally. And so potentially we could get 4 times the speed because it would be the die stacking on top of each other and then the crosstalk between the Infinity Fabric lanes between the two GPUs. You get an RX Vega 256 level performance, my friends. That's what we could be seeing. It's NVIDIA who's stuck behind without the lack of, you know, Infinity Fabric, and they only know how to stack things vertically. Well, AMD can potentially do both. Obviously, this is all new technology, and whether or not they're going to be able to combine that is all hearsay and just not something that we have the information on. This was one of the things that also plagued CPU technology for a while, was the fact that we weren't sure that we would be able, even with just the die shrinks and the process shrinks, that we would continue to be able to get better performance out of everything. But then when, you know, Intel announced that they have their Tri-Gate architecture, which actually builds things vertically and not just horizontally, you can get some extra performance out of a similarly spec'd process. It could potentially be that we would see companies like NVIDIA and AMD give us 2 separate lines of graphics cards that we could see. One that actually has the multi-die GPU enabled, but then we also have another one that is on the leading process, because if you want to enable the multi-die, you want things that have better yields, and the better yields are the ones that they've been producing for a while. So getting a, you know, a Pascal graphics card, let's say a 1060, something that they very much know how to produce at this point. They've refined the process, and you get 2 of those stacked right on top of each other. That's basically GTX 1080 level performance, but then if you get the cost down to the point where you can sell it at the same price, that's a very compelling thing. But then you have, you know, your Turing architecture, which is selling, I mean, what's it rumored to be, 12 nanometers? You have your Turing architecture on 12 nanometers. You have your Pascal double stack layered sandwich on 16 nanometers. You get to have your cake, you get to eat it too. You get Pascal and Turing in the same generation. NVIDIA is kind of breaking the mold with how they're supposedly going to be launching everything, because Volta, they're going